Hej, mit navn er Elvira Svane, og jeg har den glæde at invitere dig til at bruge 8 tirsdag aftener det her efterår på at udforske din stemme sammen med mig og ligesindede i Skansekapellet i Hillerød med en fantastisk akustik. Nu tænker du måske, at det ikke er for dig, for du kan ikke synge, men det er lige præcis for dig, fordi du tror, du ikke kan synge. Der sker så sindssygt mange gode ting i os, når vi åbner munden og giver lyd. Og fokus her er ikke på, hvordan det lyder, men på, hvordan det føles inde i os. Så vi leger med stemmerne, vi folder dem ud, vi lader dem flyve frit, vi improviserer, vi arbejder med vores udtryk og med leg, og nogle gange giver vi lyd til nogle farver, nogle gange giver vi lyd til, hvad der nu er til stede i nuet, en stemning, nogle gange synger vi sange, men på anderledes underlige måder. Så hvis du savner at forbinde dig med din kraft, invitere leg og kreativitet ind i dit liv, så er du mere end velkommen.